Welcome country, Ulla. Ja, tak skal du have. Det var jo i fredags, at du stillede dig op foran 1 million seere, og ikke mindst de 3 dommer og sang din sang. Vi må ikke vise et klip fra X-Factor, men kan du ikke lige kort fortælle, hvad fortalte dommerne der bagefter? Jamen, de fortalte mig, Blachman fortalte mig, at jeg var for glad i låget. Og at han ikke mente, at jeg tog det alvorligt, fordi jeg var så glad. Og Remé sagde noget med, at hvis jeg havde prøvet så mange år, så var der måske ikke så meget at komme efter. Og Lina sagde et eller andet med min vokal. Så det var ikke rosende ord? Nej, det var det ikke. Og man kan også sige, det er jo heller ikke... Altså, du har jo fået mange reaktioner også, for eksempel på YouTube, hvor der er nogen, der skriver, fuck, hun er bare selvglad, og det er da helt vildt. Hvordan har du det med at få kastet sådan nogle ting i hovedet? Ja, lige det er jo ikke så sjovt, vel? Men altså, der er jo altid nogen, der ikke kan lide en, eller synes, man er til grin. Og det kan man jo ikke leve sit liv efter. Altså, man er nødt til at gøre det, man selv synes er rigtigt, og det, man brænder for, og det, man drømmer om. Og så blæse en hat fuldt på, hvad andre siger, fordi ellers så fik man jo aldrig lavet noget som helst, hvis man skulle bekymre sig om det. Men det er da ikke så sjovt. Og men så kan jeg godt forstå, at nogen har opfattet mig så meget selvglad med det klip, der var lavet der. Ikke? Det kan jeg godt selv se, at det kan virkelig selvglad med. Typisk set, så er jeg jo bare sindssygt glad for det, jeg har lavet, og stolt af så meget, at jeg har fået ud af det helt på egen hånd. Ja, fordi i virkeligheden har du jo fået udgivet 2 CD'er med dine egne sange. Det startede med et musikstudie i Nashville. Ja. Hvad skete der så der? Hvordan kom du videre derfra? Jamen, det startede jo helt bare for sjov, og jeg ville prøve det sådan once in a lifetime, a dream come true ting, at prøve, hvordan det kunne være at komme ind i et professionelt studie i Nashville, og hvordan det ville lyde, hvad der kunne komme ud af det. Og så skete det det, at produceren i studiet faktisk var så begejstret for det, jeg lavede, både mine sang og mine sange, at han foreslog, om ikke de skulle tage en af mine sange med på deres næste compilation-CD, sådan promotion-CD, som studiet sender ud. Og det blev jeg jo vildt, vildt stolt af, altså lille mig fra lille Danmark. Så selvfølgelig ville jeg da meget gerne det. Og så er det bare udviklet sig, fordi... Det var det mest fantastiske, jeg nogensinde har oplevet i mit liv. At komme ind i det her studie og høre mine egne sange, som jeg selv har lavet i mit eget hoved. Jeg spiller ikke rigtig noget. Og så pludselig høre det udsat for nogle af verdens dygtigste musikere, der spiller med Garth Brooks og nogle af de andre store country-stjerner. Men jeg kan jo mærke og se, at du stadigvæk heldigvis har bevaret den begejstring, men hvorfor så egentlig ikke bare blive ved det at sige, nu kører det i USA, hvor de jo gerne vil udgive sange osv., hvorfor så overhovedet stille op i X-Factor? Jamen det er fordi, nu har jeg... føler jeg, at jeg er kommet så langt med det, og jeg ser, at mine sange bliver spillet rundt om i den halve verden. Kommer på hitlister over den mest spillede. Det gør mig bare så glad. Der er aldrig noget i denne verden, der har gjort mig så glad og lykkelig i så lang tid ad gangen. Altså, derfor har det fået lov at udvikle sig til nu også nummer 2 CD. Det er jeg bare nødt til at fortsætte med. Hvis man kan blive så glad af noget, så skal man fortsætte. Så du har virkelig udlevet din drøm. Er der noget, du mangler? Jeg. Du skal jo synge en sang her, som jo netop handler om drømme. Ja. Jamen, altså det, jeg mangler, er... Nu er jeg nået så langt, at jeg gerne vil videre. Når jeg stillede op i X-Factor, så var det, fordi jeg gerne ville have, at nogen i Danmark også vidste, jeg var her. Fordi der har det været lidt svært at komme ud i æteren. Så det var begrundelsen for at stille op i X-Factor. Men jeg skal da love for, at vi kender dig her i Danmark, og så kan det godt være, at dommerne de synes et eller andet, men vi får lov til at i hvert fald at lade seerne få deres egen holdning til, hvad de synes om din sang. Så må folk selv dømme, altså. Ja, held og lykke fremover, og tak fordi du har sådan et stort mod, trods alt. Tak. Inden Ulla skal synge, så skal vi lige en tur forbi nyhedsstudiet i Odense. Hvad har I på programmet i aften? Jamen Michelle, i aften der skal vi blandt andet til Fredericia, hvor politiet mener, at halvdelen af alle røverier i byen begås af unge under 18 år. Og i nyhederne kan de også se, hvor 18 nye danske supersygehuse skal ligge. Og så forsøger vi at kortlægge, hvorfor et godt dansk fornavn, et som både en minister og en fodboldstjerne og en komiker har, at det fornavn er ved at uddø. Og det er altså nyhederne med Jes om lidt. I morgen der overlader vi skærmen til håndboldherrerne og krydser fingre for, at de banker tyskerne. Lige nu vil jeg overlade scenen til Ulla. Hun synger med Singback, og hun er klar med sangen I Go On Dreaming. God aften, Danmark. Imagine what it feels like to
to write a simple song where music and the lyrics just really come along. Then at the coolest band that sure will wipe you off your feet. And I tell you then it's hard to wait for yourself.